Dopplereffekten. Her har vi en lyskilde, vi har en observatør. Hvis lyskilden bevæger sig mod observatøren, så kan vi se, at bølgelængden bliver kortere. Altså de bølger, som lyset udsender, bliver kortere. Og når nu en lyskilde bevæger sig væk fra observatøren, så bliver lysbølgerne længere. Det kan man se i lysets farve ved, at når en genstand bevæger sig mod en observatør, lyskilde bevæger sig mod en observatør, så får man det, der hedder en blåforskydning. Det vil sige, at lysets farve flytter sig mod den blå side af spektret. Derfor en blåforskydning. Bevæger sig væk fra dem, så flytter det sig mod den røde side af spektret, fordi at bølgelængden er lidt længere. Derfor er det en rød forskydning.